des souris. Au. Grace skal på toilettet. Grace skal lave pølser. Nej! Kaka! Kaka, ja. Ikke mig kom ned til toilet. Okay, Grace skal på toilettet nu. Okay, så bliver vi nødt til at gå. Bye. Farvel, farvel, farmor og farfar. Kom! Kom, farmor og farfar. Kom. Jeg skal ned til mig til min nit op. Eller så er min mig til min nit op og nit op. Fidu ni vandi vandi for pappa ni. Ja, det Grace siger, det er, at vi skal alle sammen være sammen. Vi skal ikke bare sende videoer og være for sig til nogle mennesker. Vi skal alle sammen være sammen. Det er det, hun bebrejder mig, og det kan jeg godt forstå. Vi skal kakke vagter. Ja, og nu siger hun, hun skal på toilettet og lave pølser, så nu skal I vente. Okay, bye bye, vi ses senere. Vi skal lave... Nee. Ja, vi siger vent, vent, vent. Så nu stopper vi videoen, og så laver vi en ny video. Bye bye. Eller vent, vent. Israels lamp.